Jeg har før skrevet lidt om, hvor grådige mine romaer er, så nu vil jeg prøve at lade det komme til en test for at se, hvor grådig han er. Det er altså en ikke sentet gulerod eller noget som helst. Jeg har hentet den direkte fra køleskabet af, så den er heller ikke varm. Ja. Jeg skal ikke komme og sige, at mine slanger er tosset. De er fuldstændig dumme i hovedet, hvis man kan sige det sådan.